Velkommen til Syv Skarpe og med SO. Vi er i gang med den femte video, hvor vi skal ind og se på det første af de tre... Øh over områder inden for de faglige mål, nemlig metoder. Metoderne, som vi skal kunne dokumentere i vores SO-eksamen, står her, men vi vil gennemgå dem nærmere i det følgende, så lad os blot springe videre til det første, nemlig at vælge at anvende fagligt relevante studiemetoder, studieteknikker og arbejdsformer. Jeg har ud af de forskellige kernestofområder, man potentielt kunne have anvendt her, vælt at fokusere lidt på orienterings- og studielæsning, begrebskort og argumentation og argumentationsanalyse. Hvis vi starter med orienterings- og studielæsning, ja så er det meget vigtigt, når vi starter med at læse, at sætte os for, hvad er det for en type læsning, og hvad er det for et formål, vi har med vores læsning. Vi vil her se på to forskellige læseteknikker, Orienteringslæsning til at skabe overblik, og studielæsning for intensiv læsning. Der er selvfølgelig også flere læseteknikker. Vi bør nævne skimlæsning, som er en tredje læseteknik, som ikke vil blive behandlet her. Så orienteringslæsning. Orienteringslæsning foretages for at skabe et overblik. Hvornår er det, vi ønsker orienteringslæse? Jo, det er for eksempel, når vi sidder og søger informationer på internettet, og ikke ønsker at læse hele den pågældende side igennem, men bare lige skal vurdere, om hvorvidt siden har de informationer, vi ønsker, og om siden har et fagligt niveau, som svarer til det, som vi skal præsentere i vores opgave. Så hvis vi sidder og læser en artikel, det kunne for eksempel være en artikel på internettet, ja, så start med at læse et at læse abstract, hvis der findes et sådan. Derefter blad teksten igennem og orienter dig i illustrationer, overskrifter og tabeller. De har til formål at opsummere det, der står i teksten, så det giver et godt indtryk af, hvad der er, der foregår. Derefter så kan man uh, læse indledninger og afslutninger, hvis man her efter uh, har behov for at læse den mere i dybden, ja, så kan man gå videre til studielæsning, eller så har man nok sine informationer på det her tidspunkt. Hvis det er en fagbog, du sidder med, ja, så det at læse den hurtigt igennem er lidt ude af billedet. Den kan være flere hundrede sider lang. Så start med at læse bagsideteksten, og herefter gå til indholdsfortegnelsen. Ved at bladre bogen igennem, kan du vurdere niveauet efterfølgende og se, om hvorvidt det har et fagligt niveau, der svarer til det, du har behov for. Derefter kan du læse indledningen. Her defineres ofte formålet med bogen, og du kan også se, hvem øh, forfatteren er, hvad er det for en person, der taler om, og med hvilket formål. Og derefter kan man så bladre til relevante tekster og orientere sig igen i illustrationer, overskrifter og tabeller, for at se, hvad er det for noget, der overordnet vil blive behandlet i det følgende. Hvis vi går ind i, øh, i vores... Studielæsning. Når, ja, hvornår er det, så vi foretager det? Jo, det foretager vi eksempelvis, når vi vil øh, undersøge, hvad det er, der står nærmere. I øh, den i første omgang, ja, så sætter vi os for, hvad er vores formål med at læse den pågældende tekst, er. vi ønsker at undersøge, hvad det er, vi allerede ved, og hvad det er, vi kan forvente at se i teksten. Så kommer vores overblikslæsning, hvor vi lige hurtigt ser teksten igennem. Igen kan vi se på illustrationer, og vi kan... Øh, se på øh, overskrifter, da disse opsummerer, hvad det er, vi kan forvente at se i teksten. Og ud fra dette kan vi stille spørgsmål, hvad er det, vi gerne vil have svar på ved at læse den pågældende tekst. Så kommer vi til indlæringsfasen, hvor vi læser teksten igennem, gerne hurtigt igennem, for at finde svar på de spørgsmål, vi har stillet os selv. Og Øh, tag gerne noter undervejs. Til sidst, så har vi bearbejdningsfasen, hvor vi ser vores noter igennem og vurderer, om de giver mening. Har vi forstået teksten? Det kunne for eksempel være i forbindelse med JIT, hvor JIT-testen netop er en bearbejdningsfase, hvor vi kan se, om hvorvidt vi har forstået, hvad det er, vi har siddet og læst. Lad os ile videre til begrebskortet, som også ligger under læsestrategi og notatteknik. Begrebskortet er en måde at skabe sammenhæng mellem forskellige fænomener. Her ser vi et begrebskort over fænomenet en trekant. Vi starter med at have Begrebet et polygon, hvor vi kan sige et polygon, ja, i det tilfælde, at den har tre vinkler og tre sider, så kan vi kalde den en trekant. Hvordan forholder ordet trekant sig til ligebenet trekant og øh, vilkårlig? Jo, det kunne jo være, at vi siger, hvis tre, to af de tre sider er lige lange, så er trekanten en ligebenet trekant, og hvis siderne har forskellige længde, så er det en vilkårlig trekant. Hvordan disse ord så associerer til andre ord, kan vi gennemgå, og på den måde få optimeret ikke bare de ord, vi skal kunne, men også den relation, der er imellem ordene. Det er en god måde at tvinge sig selv til at reflektere, ikke bare over det, man skal vide, men også hvordan det, man ved, det er i forbindelse og i interaktion. Det sidste punkt, vi skal kigge på under dette område, det er argumentation og argumentationsanalyse. Vi har vores helt klassiske argumentation, hvor vi starter med et belæg, og det her belæg, ja det har en eller anden hjemmel, og denne hjemmel understøtter belægget så vi kommer frem til vores påstand her ser vi at det regner næsten hver dag og temperaturen er ikke over 20 grader hvad er vores hjemmel for denne påstand jo det er at om sommeren skal være, være solrigt og det skal være varmt og hvad er så påstanden det er at det er en elendig sommer i år altså en belæg, en hjemmel og en påstand hele so eksemplet er bygget op om samme logik, hvor vi kan sige belægget, ja belægget det er at der er et eller andet kernestof som I er i stand til til at gennemgå. Jeres hjemmel er her så, at der er øh, en dokumentation i jeres arbejder, at det faktisk er noget, I kan gøre, og påstanden bliver så, derfor kan jeg Derfor efterlever jeg de kompetencemæssige krav til SO. Så vi kender den her form ganske godt, og den er vigtig at være så bevidst om. Vi kan også kigge på appelformerne, etos, patos, logos, eller etos, logos, patos, for at tage dem i mere naturlig rækkefølge. Øhm, vores at forskellige appelformer er vigtige at have opmærksomhed på, når vi er inde og argumenterer, Vi skal vide, hvor er det, vi taler fra, og hvor er det, vi taler til. Hvor vores øh, ethos, det for eksempel kan være vores titel, vores status, det er øh, en appel til tilliden, og den bygger på vores, øh, vores afsender. Logos, derimod, er en appel til fornuften. Det er et spørgsmål om, hvad er det, vi siger? Har vi dokumenteret det, vi siger? Og til sidst har vi vores pathos, en følelsesappel, et følelsesargument, hvor vi går ind og flytter rundt på hele skærmen, det er fantastisk. Sådan der og ser på, øh, hvordan er det modtageren vil føle øh, modtage det her, hvad er det for nogle følelser vi vækker med vores argument? Det er for eksempel stort i vores klimadebat. Og lad os så gå videre til det næste punkt. Vælg at anvende skriftlige fremstillingsformer til forskellige teksttyper. Jeg vil her gå ind på aktantmodellen, som værende en af dem, jeg synes er væsentlig, men der er flere idéer om, hvilke kernestofområder, man kan gå ind og tale om i en mulig SO-eksamen. Så aktantmodellen. Her ser vi aktantmodellen, som vi øh, kender den fra engelsk og dansk. Vi har en eller anden, et eller andet subjekt, som kan opnå sit ønskede objekt. Øh, igennem hjælp og modstand der kan er en eller anden giver der kan give objektet og så har vi til sidst modtageren, der modtager objektet. Det kunne fx være Klods der er subjektet, hvor modstanderen, det er hans brødre, og hvad er det, han ønsker? Jo, det er prinsessen. Hvem er hjælperen? Ja, det er jo sådan set vejen i det her tilfælde. Vejen giver øh, Klods Hans sine ting, der gør, at kongen kan give prinsessen, så Klods Hans, han modtager prinsessen og bliver konge. Det kunne jo også være mere utraditionelt at gå ind og kigge på en teknologirapport. Hvem kunne subjektet være? Jo, subjektet kunne være nogle elever, der ønsker at løse et problem. Modstanderen, det kan være det problem, vi ønsker at løse, og hjælperne kan være ressourcepersoner, som har en eller anden særlig viden, det kunne være, eller ekspertise, det kunne være nogle virksomheder, eller et ekspert, så de her elever kan ved hjælp fra udefra kommende ekspertise, og imod det problem, så de ønsker at løse, opnå objektet, der er et, et produkt, og giveren af produktet, ja, det kunne i så fald være, være værkstedet, og hvem er så modtageren af objektet? Jo, det er samfundet. Så en teknologirapport kan sådan set også i et eller andet omfang underkaste Traktantmodellen med god fornuft. Det er ikke kun H.C. Andersen og andre gode ting. Og vi kunne også kigge på berettermodellen i den henseende. Det skal vi ikke bruge så meget tid på her. I kender dem garanteret bedre end jeg gør under alle omstændigheder. Så lad os haste videre. Der er nemlig mange faglige mål under det her, øh, det her underpunkt. Søge, vurdere, så Søg, vurdere, udvælge og bearbejde kilder i de enkelte fag og fagene imellem. Jeg vil gå ind og kigge lidt nærmere på delen, der hedder URL-kilder. Der er selvfølgelig også mulighed for at henvise til bøger, artikler, e-bøger og andet, og der er også andre mulige kernestofområder at tale om. Lad os se på et eksempel. Her har jeg en tekst. Vi får at vide, at bjørnedyret er et ekstremt overlevelsesdygtigt en ekstremt overlevelsesdygtig øk har gjort, som på mange måder flytter grænser for, hvad man kan forvente af et dyr, hvad et dyr bør kunne overleve. Dette mikroskopiske dyr har været kendt i, siden 1700-tallet, og vi ser her en henvisning, Danskernes Akademi 2012, og har siden fascineret og forbløffet forskere i hele verden. I bibliografien kan vi se Danskernes Akademi 18. oktober 2012 med en entydig URL-kilde. Læseren kan nu se, hvem er afsenderen, hvornår er det her senest opdateret, og hvad er URL-kilden, hvis jeg ønsker at finde nærmere information. Der er altså en grundform, der hedder, hvem er afsender, senest opdatering, URL. Når vi henviser til bøger eller artikler, ja, så bliver det mere komplekst end dette, men alt dette er blevet ført ind om, og det er noget af det, vi kunne tale om under dette kernestofområde. Så lad os haste videre til det næste faglige mål, nemlig målet om, at I skal kunne dokumentere viden om forskellige arbejds- og samarbejdsformer og planlægge og anvende disse hensigtsmæssigt i praktiske forløb. Så hvad kunne være nogle mulige kernestofområder at arbejde med? Ja, det kunne for eksempel være de fire læringsrum, rollespil eller casearbejde som eksempler på kollektiv og individuelle arbejdsformer. Det kunne også være, at jeg gerne ville snakke om projektarbejde. Det er nemt dokumenteret igennem teknikfag og teknologi. Hvis vi tager de fire øh, læringsrum, ja, så har vi forskellige afstand til lærer og forskellige grad af styring. Hvis jeg har en høj afstand til lærer, øh, læreren, øh, og læreren har høj styring, ja, så er det godt til at formidle en viden og en forståelse. Vi taler om foredrag og oplæg hvor lærerens rolle bliver skulptøren, der skal stille gode spørgsmål, lytte, og man skal få viden og tage notater. Undskyld, det er eleven, der skal gøre det her. Øh, men under alle omstændigheder, øh, der er foredrag og oplæg. Hvis vi går hen i nærhed, ja, så kan undervisningen også tage udgangspunkt i dialogen øh, imellem øh, de enkelte klasse, i øh, de enkelte elever og lærer og eleven, så her har vi en øh, undervisningsdifferentieret og individuelt arbejde. Det er for eksempel i forbindelse med øvelser og opgaver, og vi kan se det her. Vi kan også have en lav styring, øh, men med stor nærhed. Der har vi klassesamtale, hvor læreren ikke definerer, hvor er det, vi er på vej hen, men det er klassen i samarbejde med læreren som ordstyrer og som opponent, hvis ting bliver for kedeligt, der, øh, der definerer, hvor er det, vi skal hen. Hvad er det, vi skal have ud af det her? Vi kan selvfølgelig også have en lav styring og stor afstand. Det er gruppe- og projektarbejde, især i et fag som teknologi, vil I erfare, at læreren er meget lidt kontrollerende over, hvad der sker i læringssituationen, og har en til tider meget, meget stor afstand til det arbejde, der foregår. Det er en ny lærerrolle, nemlig som, som konsulent. Øhm, så der er forskellige læringsrum, som kan vise en indsigt i, du, at man kan dokumentere viden om forskellige arbejds- og samarbejdsformer og planlægge at anvende disse hensigtsmæssige praktiske forløb. Så hvis vi tager det andet sidste punkt her, ja, der skal man kunne dokumentere viden om og anvende forskellige formidlings- og præsentationsformer. Det kunne for eksempel være, at man har lavet en messestand. Det kunne ske, at man har lavet en PowerPoint. Der er mange forskellige formidlings- og præsentationsformer. Der er ikke kun de velkendte stile, rapporter og journaler. Der er rigtig, rigtig mange både visuelle, mundtlige og skriftlige. Så der kan I garanteret finde mange eksempler i jeres SO-mappe, hvis I ønsker at dokumentere dette punkt. Og det sidste punkt under metoder, det er, at man skal kunne sætte sig faglige og personlige mål og evaluere kvaliteten af eget arbejde. Hvad for noget kernestof vil jeg kunne henvise til og tale om? Øh, og efterfølgende dokumentere. Jo, det kunne for eksempel være skrivning som redskab til læring og planlægning. Det kunne være at jeg er i stand til at foretage en logbog i teknologi eller teknikfag. Det kunne også være evalueringsteori og evalueringsværktøjer, formativ summativ evaluering, der i den grad går ind under faglige personlige mål og evaluerer kvaliteten. Så det vil jo være nærlæggende til sidst portfolio, da hele portfoliologikken, som vi har talt om tidligere, jo netop handler om at kunne evaluere og fremme gevinsten af sit arbejde summativt og især. Formativt. Tak for denne gang. Næste video. Der skal vi se på de faglige mål og samspil mellem fag. Øh.